Hej, det er Niklas her med en Minecraft video. I dag der vil jeg gå lidt rundt i det her map, som jeg lige har startet på. Det her map, det bliver sådan lidt play map. Det lægger det lidt sådan. I den her let's play map, der vil jeg så hoppe ud og begynde at lave et hus. Om jeg simpelthen ikke kan, det skal der ikke så meget. Det er meget irriterende. Sådan. Undskyld, jeg lige afbrød. Den er lidt play video. Der bliver 10 afsnit, og i nogle af dem har jeg Big Mac 2001 med, og nogle gange har jeg også Tulfine 28 med. Og hvis jeg nu lige pludselig ansøger til Minepower, så filmer jeg nok også lidt for dem, hvis jeg får lov af adminsene. Jeg går meget med Minecraft, og der er kommet den her nye opdatering 1, nu skal jeg lige se hvad det er. Det er 1, vent lige lidt. Det er 1,2,4. Den er god, men der er ikke kommet så mange ting, nye ting. Der er kommet en ny sandstone og wooden planks. Det er jo ikke så vigtigt at bruge sandstone og wooden planks. Jeg tror også, der er kommet nye ting i Craft. Det finder vi ud af til sidst. Jeg vil så begynde at snakke lidt om min YouTube-kanal og Minecraft, mens jeg går rundt i det her map. Og jeg lige starter på det, og jeg kan ikke gå snyd. Jeg har en YouTube-kanal, og jeg vil gerne have, at I skal abonnere, og det kunne være rigtig dejligt, hvis I gad at sende nogle subscribes. Og hvis I ikke har nogle gode ting at sige nede i chatten, så synes jeg faktisk, at jeg vil med at skrive ting nede i chatten. Jeg vil kun have gode kommentarer. Og I skal lade med at begynde at spørge om så mange spørgsmål, for det har jeg ikke lige helt tid til at svare på. Men det skal jeg nok få tid til på et tidspunkt. Men altså, det kommer ikke til at svare lige efter I har sendt det. Nu skal jeg så lige have fokus på min hus. Der er også kommet noget... Der er også nogen, der siger, at der er kommet nogle nye munke, som man også kan lave. Jeg ved ikke lige, hvad det er for nogle munke. Det skal jeg nok finde ud af, hvis jeg finder en munkelandsby i det her map. Jeg bliver nok meget for det her map, hvis jeg nu skal spille rigtig meget og lave videoer på den. Men jeg laver også videoer på server, hvis jeg lige skal få over admins og sådan noget. Jeg har lavet videoen en gang på en server, der blev så fandet. De fandt ud af, at jeg havde lavet et hus og filmet det på Bandicam. Det synes jeg, der er lidt latterligt gjort, at der er nogen, der ejer en server. Og så selv jeg også filmet derinde på. Jeg skal nok med at klage for meget over det. Jeg vil også gerne have en server. Og hvis jeg får en, så skal jeg selvfølgelig have IFA, men det laver jeg en anden serie, tror jeg. Hvad er der mere, jeg kan sige? Der er også den nye opdatering, der I kan også vælge at lade være med at opdatere den, fordi det er faktisk, der ikke kommer ret mange ting. Jeg synes, de gjorde meget mere ud af 1,2,3, men vi må tage det, som det kommer. Jeg ser meget Kellerman 812 videoer, og ja, han laver også rigtig gode videoer. Ja, han er... Nu skal jeg også noget have noget stone. Hvor jeg kom til, det var Kellerman 812. Jeg vil rigtig gerne prøve at have ham som ven for Skype eller noget. Men jeg er i hvert fald abonneret til ham, det synes jeg, at I skal. Hvis I altså har en YouTube-bror, så kan I abonnere til mig. Og jeg vil også rigtig gerne abonnere til jer. Hvis I skriver det i chatten, så skal jeg nok gøre det. Og nogle gange så sætter jeg altså også nogle link med i chatten. Så jeg skal få teksteffekten og sådan noget, jeg har på. Men det gør jeg ikke i den her. Så jeg skal lige få ud af, hvordan det er, man gør. Og jeg har Skype, men
Jeg får ikke lige at vide, hvad jeg hedder. Så, nu har jeg snart 64. Det gik faktisk rimelig stærkt. Så 5 minutter. Skal bare lige en til. Så kan jeg nok lave den nok wooden planks, tror jeg. Det er vist nok. Og fordi jeg kan lave det så hurtigt, det er fordi jeg trykker på shift. Så nu skal vi lige til at lave noget. Selvfølgelig lige en kværstning. Og det er det vigtigste. Så. Nu er jeg lige for at finde jungle, hvis der nu er det i den her nye opdatering. Der er fandme mange grise i den nye opdatering. Jeg ved ikke lige hvorfor. Der var en mine, tror jeg. Jeg skal bare lige ned og have noget stone, hvis jeg kunne få fat i det. Det kunne være rigtig rart. Stone. Okay, det var noget rød for. Okay. Den her Let's Play-serie, den er sådan en lille Let's Play-serie. Jeg skal nok gøre nogle flere. Men der var noget stone, så kan vi lige sætte en crafting. Her, jeg tror, jeg kommer til at bo inde i bjerget. Det kan vi lige så godt gøre. Lad os gøre det. Så gør vi lige en hakke og en skål. Det gik lige så godt. Der kommer der stone. Det gik faktisk lidt stærkt. Så skal det først ikke så stå ind. Kan jeg lige tage. Jeg bruger meget tid på at lave en survival map. Jeg ved ikke hvorfor, men det gør jeg sådan set bare. Det er ikke så godt det der. Så kan det nok heller ikke være større. Jeg skal nok lige bygge lidt til. Men altså, jeg må tage det som det kommer. Og så, ja, bare begynde at bygge i den. Så hvor langt det er. Dertil. Okay. Så skal vi sådan set have dækket der. Så. Og lige notat for. Det er ikke nok. Og det er fint. Så går vi her. Så har jeg gjort det lidt pænt herinde. Der kan sådan en chest stå, tror jeg. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg vil lave det med jord. Så. Så laver vi også lige sådan en. Wow. Så har vi 2 chest. Sådan. Sådan. Jeg tror, at den her Let's Play-serie er faktisk rigtig god. Så skal der så stå en seng der. Så vil der også lige stå en sådan der. Og så skal der så stå en seng der, som man så lige skal skaffe. Der skal jeg lave nogle nej, det skal jeg lige bruge 3 af. Når jeg lige har lavet den her, så skal jeg nok lige slutte af. Det var sådan set det, jeg havde til jer i dag, og jeg vender tilbage med det her map. Vi ses.